Jeg vil bede jer rejse jer og høre dette hellige evangelium, som evangelisten Matthæus skriver. Jesus sagde: I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlene. Værsgo. I er jordens salt, men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? I er jordens salt. Det er egentlig stærke ord. Det er Jesus, der siger dem. Og han siger dem om os. Vi ved jo godt, at mad ikke smager af noget, hvis ikke det er saltet. I er jordens salt. Det er jer, der får livet til at smage af noget. I giver livet smag for hinanden. I er jordens salt. Det er jer, der får det til at ske, det der sker i verden, i livet, på godt og på ondt. Vi er jordens salt. Men hvis saltet nu mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Saltet, der har mistet sin kraft, så ingenting smager af noget længere. Det kunne være livsmodet, der slukkede sig. Det er ikke altid sådan, sorg er, men det kan det være. I sorgen, der kan vi opleve, at maden mister sin smag. Alting mister lidt sin farve. Mørket lægger sig over livet. Salten er blevet kraftesløs. Livsmodet er stækket. Men heldigvis, så er vi herinde i kirken. Det er her, Jesus siger til os, at vi er jordens salt, og at vi er verdens lys. Og når han siger det, så ligger der bagved, at det ikke er os selv, vi skal finde kraften. Når vi giver livet smag for hinanden, så er det ikke ved vores egne kræfter. Når vi lyser i hinandens liv, så er det ikke et lys, vi har fra os selv. Så er det en smag, en kraft og et lys, som er kærligheden. Det er den, der virker imellem os. Og det er den, der giver det hele saft og kraft. Hvis livet var en ret, så var det jo salten, der gav os lyst til at spise op. Det er kærligheden, livsmodet, der giver os mod og kræfter og håb og lyst til at leve livet til ende. Også selvom at det kan gøre ondt, og vi kan have modgang. Og den kærlighed, og det lys, og den kraft, den får vi fra Gud. Det er ham, der gør os til jordens salt. Der gør os til salt i vores liv med hinanden. Nu er der jo så også det med salt, at tårer, de er salte. Man kan græde salte tårer.
Den kraft, vi er i hinandens liv, den kan gøre ondt, når vi mister. Den kan også gøre ondt, mens vi lever. Vi kan komme til at gøre hinanden fortræd. Og når vi mister, kan der være både gode og tunge minder at sidde med. Det kan også være, at dem, vi har mistet, ikke har gjort os fortræd, men de har oplevet, at livet var fuld af fortræd. Andre har gjort dem fortræd, og det har smertet at se verden handle ilde med en, vi holdt af. Det kan også være noget, der piner, at det menneske, man holdt af, ikke havde det så godt i det her liv, som man kunne have ønsket sig, som man kunne have ondt dem. Hvorfor? Hvorfor skulle de opleve den smerte eller den lidelse, de bar på? Men det er godt, at vi kan komme herind i kirken med vores sorg, med vores minder, med alt det, der har fyldt mellem os og den, vi savner. For herinde i kirken får sorgen et sted at være. Den bliver holdt i Guds hånd. For Gud, han er den, der ikke lader os leve det her liv alene. Han efterlader os ikke med et liv, der bare slutter med død og intethed. Nej, Gud, han er den, der giver os håb at leve med. Fordi han lover os at være med os både i det her liv og efter døden. At der efter døden skal være en opstandelse, hvor vi møder ham. Og hvor alle skal blive, hvor Gud skal blive alt i alle. Og om det så betyder, at vi også skal møde dem, vi elsker, det kan vi jo ikke vide. Men det er i hvert fald helt inden for skiven at tro det. Og det er der mange, der finder trøst ved at tro. Der står jo også, at Gud skal blive alt i alle. Og det må være et fællesskab, hvor vi både er sammen med ham og med alle dem, vi har elsket. Jeg hørte for nyligt om en mand, der var interview med ham i avisen, så jeg kan godt fortælle, at det var Flemming Kofod Svendsen, der fortalte, at han havde mistet i den tsunami, der ramte Thailand, for en del år siden, I kan sikkert godt huske det, der mistede han en søn, en voksen søn og svigerdatter. De var på ferie i Thailand, da det skete, og deres to børn. Så søn og svigerdatter og to børnebørn døde altså i tsunamien. Og i lang tid efter de var døde, der gik han ud hver aften, når himlen var blevet mørk og stjernerne var kommet frem, og kiggede op på himlen og tænkte, bare Jesus kommer nu. For han savnede dem sådan, og han ville så gerne se dem igen. Men det er nu, Jesus kommer. Kommer og gør en ende på alt det, der gør ondt i det her liv og i den her verden. Og siger, se, jeg gør alting nyt. At leve i et kristent håb, det er at have lov til at tro på, at livet ikke slutter med død, men at livet slutter med opstandelse. En ny begyndelse i Gud, som vi nok ikke kan forstå eller helt vide, hvordan det bliver. Men vi kan trøstes ved det, og vi kan håbe på det. Og vi kan længes, og vi kan tro på det. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules, står der i bibelteksten. Man tænder heller ikke et lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Livsmod, det får vi af at turde tro på kærligheden, på at det nytter at kaste sig ud i livet, på ikke at holde igen, men elske, for det er det, der kræves. Og det skal vi give os hen i, også selvom vi har mistet. Der er altid nye møder i det her liv.
Der er altid nye døre, der lukker sig op, og der er altid noget nyt, Gud sætter os til. Og indimellem ved vi ikke, hvad vores opgave skal være, hvad det er, det nye kapitel skal bringe os. Men vi kan være helt trygge ved, at Gud har noget til os, vi skal. Og vi må lytte efter og være åbne og gå derhen, hvor nogen har brug for os, hvor nogen kalder på os. Og så har Gud os straks, hvor han vil have os. For vi, der lever, skal leve. Vi skal tjene Gud og vor næste. Og hvis man bruger sin tid og sin tro og sine kræfter på det, så er sorgen måske også nemmere at bære med sig. Den er noget, der følger en, hvor man går som en skygge, kunne man sige. Men det er ikke en skygge, der vil overtage vores liv, ligesom I kan huske H.C. Andersens eventyr Skyggen, hvor den bliver sådan en ond kraft, den her skygge. Men det er en kærlighedsskygge, et strejf af nådens vinge, en kærlig hånd i ryggen af den kærlighed, det lys, den vi har mistet, er i vores liv, som vi har med os, som skinner på os, når vi tænker på det. Så når vi ikke synes, vi har noget at tjene vores medmenneske med, vi ikke ved, hvad vi skal gøre, eller om det overhovedet nytter noget, så kan vi lukke op for hjertets skatskab og finde nogle af de minder frem, hvor der er nogen, der har elsket os, og hvor der er nogen, vi har fået lov at elske. Og få kraft fra det lys, der skinner inde i os der, hvor den, vi var så heldige at få lov at føles med, lever. Og må vi hver dag bede Gud om hjælp til at sætte pris på og sige tak for at se alt det gode, vi har fået af dem, der har elsket os i vores liv. Både dem, der lever stadig, og dem, vi har mistet. Og lad os bede Gud om at give os øjne, der ser den, der har brug for os, så vi stadig kan skinne i andres liv og give andre lov til at skinne på os. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand og enig Gud, højlovet fra første begyndelse nu og i al evighed. Amen. Og lad os bede sammen. Kære Far i himlen, du der sender din søn til os, så han lyser op i vores liv, når vi synes, vi vandrer i mørke. Du, der er den gode og kærlighed Gud, den gode og kærlige Gud, der har skabt livet og jorden til at være godt at være i. Vi beder dig, at du vil hjælpe os med at leve her i den verden, hvor vi både elsker og græder. Og at du vil hjælpe os, når vi synes, at nu er maden blevet for salt, og vi vil ikke spise mere, og vi vil ikke have mere. At du der sender os et medmenneske, der med din kærlighed kan tage os i nakken og rejse os venligt op og sende os videre, så vi går vores livsbane til ende. I håbet om en gang at blive forenet med dig og den kærlighed, vi har mødt i det her liv. Vi beder for alle, der er syge eller sorgfulde. Vi beder for alle, der er ensomme. For alle, der er bange. Vi beder for alle, der skal dø. Vi beder, at alle må have en ven. Vi beder for alle, der lider af forfølgelser, krig og sult. For alle, der er ofre for ondskab og ulykker. Vi beder, at alle må have en ven. Og vi beder for dronning Margrethe den anden og for hele hendes hus, for regering og folketing.
Ja, for alle dem, der har fået magt over andres liv og ansvar for deres eget. At du må give dem et kærligt sind og en kritisk forstand. Og ydmyghed til hver dag at bede om din nådige hjælp. Og vi beder for alle, der sørger. Hjælp os og alle til at sige tak for hver eneste venlighed og kærlighedsglimt, vi har fået af dit rige i det her liv. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Og lad os så rejse os og med apostlene tilønske hinanden. Hvor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.